God dag alle sammen, Brise her, og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag der er jeg tilbage med endnu en læringsvideo, kan man godt kalde det. Og nu når jeg siger læringsvideo, så tænker I sikkert, Brise, hvad i alverden laver du indenfor i din sofa? Så skal du da ud og lære os et eller andet. Du skal ud på banerne, hvor du ligesom kan vise, hvordan man gør de forskellige ting. Men der er en helt bestemt grund til, hvorfor jeg er indenfor i dag, og hvorfor jeg ikke tager ud på banerne. Det skal jeg nok fortælle lidt senere. Men det trick, I skal lære i dag, jeg ved ikke, om I har set de videoer, eller det har I sikkert nok. De har fået rigtig mange visninger. De videoer, hvor jeg besøger Superliga-spillere og tester deres evner med fodbolden. Der ligger jeg en bold død på siden af hovedet, og så skal de med en anden bold prøve at sparke bolden ned fra mit hoved. I kan lige få et, i hvert fald et lille recap her, og jeg kan lige fortælle, at rekorden den ligger på 3, altså 3 forsøg. Det vil sige, at der er 2 Superliga-spillere, der har skulle bruge 3 forsøg på at ramme ned. Resten har brugt flere, så rekorden er på 3 forsøg. Den ene, det er Christian TK fra FC Helsingør. Der var den. 3. forsøg. Det gider vi ikke mere. Den anden spiller, der har ramt den i 3. forsøg, han spiller i Randers FC. Han er fra Georgien og spiller på det georgiske landshold faktisk. Han hedder Saba. Eller jeg ved faktisk ikke lige, jeg kan ikke huske, hvad han hedder til efternavn, men I kan lige se klippet her, hvor han i hvert fald rammer. Yeah. Lyngbys nummer 10, Mikkel Rygger, har også fået chancen for at prøve at skyde ned. Ja, så har Mikkel Duelund fra FC Midtjylland prøvet. Sami Skytte fra Silkeborg har også fået chancen. Og ja, der er selvfølgelig også flere. Min far fik faktisk også lov til at prøve. I kan lige se lidt her. Han var i hvert fald den, der var dårligst til det. Prøv lige at se det her. Nej! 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 Men ja, der er rigtig mange, der har prøvet at se, om de kunne slå den rekord, og det er faktisk rigtig, rigtig svært. Det kan godt være, at det ikke ser så svært ud, fordi man ikke er så langt væk, men i og med, at jeg står der, og man er bange for at ramme mit hoved, så bliver det et mentalt spil, så de bliver bange for rent faktisk at skyde. Lige indtil de faktisk rammer mig en gang, så finder de ud af, okay, det er altså ikke så slemt, og det er altså ikke så farligt, som det måske ser ud. Jo, hvis de fyrer igennem, så kan det godt være, at jeg kan få en hjernerystelse, men altså, når de så rammer mig i baghovedet, det gør faktisk ikke så ondt, som man tror. Hvis du rammer mig i ryggen, og det er bare med sådan en blødt, så er det nærmest bare ligesom at få et klap på skulderen. Det er faktisk dejligt nogle gange, men det er klart, hvis I sparer igennem, så kan det godt gøre lidt ondt. Men lige inden jeg vil lære jer, hvordan I skal lægge bolden her på siden af hovedet, hvordan I kan lære det her trick, så I kan lave det her trickshot, den her konkurrence med alle jeres venner. Så havde jeg en konkurrence kørende her for ja, over en uge siden, hvor jeg skrev ned i kommentarfeltet på en af de andre videoer, jeg har lagt op her for nylig, hvem der havde vundet. Men jeg tror ikke, jeg fastgjorde kommentaren, så den vist røg langt ned, og min video får en del kommentarer. Så der er rigtig mange, der har spurgt efterfølgende, hvor jeg var sådan, jamen jeg havde jo annonceret det, men jeg kan ikke engang selv finde kommentaren. Så for jer, der er i tvivl om, hvem der havde vundet Mikkel Duelunds spillersæt, så er det Emil Bjergaard, kommer til at stå her, den kommentar, der blev skrevet. Så Emil, hvis du ser den her, så skriv gerne lige nede i kommentarfeltet, hvordan du gerne vil kontaktes, og så får jeg sendt Mikkel Duelunds spillersæt ud til dig. Men nu, drenge og piger, der skal I simpelthen lære at lave den her. Læg bolden død på siden af hovedet. Prøv at se, hvor den bare ligger død. Den bevæger sig næsten ikke. Jeg står helt stille faktisk. Det der faktisk er det sjove ved det her trick, det er, at der er faktisk mange, der tror, det er meget sværere at lægge den her, end at lægge den død heroppe på panden. Men jeg tror egentlig bare, at folk de tror det er sværere, fordi de ikke rigtig har prøvet den anden. Det vil sige, når du skal lære noget først, så ligger du altid op på panden, og det har folk prøvet, og der er nogen, der godt kan finde ud af det, og så har de ikke rigtig prøvet at lægge den på siden af hovedet. Så når de så prøver at lægge den på siden af hovedet, så kan de ikke finde ud af det. Men for mig, jeg har faktisk nemmere ved at lægge den her, end op på panden. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg gør det mere, men jeg kan også huske, det var faktisk nemmere for mig at lære at lægge den her end op på panden. Fordi der er meget, meget mere plads her, det vil sige, du har meget mere plads at rykke på. Det vil sige, hvis du er ved at rykke væk, så har du meget nemmere ved at redde det, fordi du har et meget større hoved her på siden end på panden. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det er i hvert fald nemmere på siden. Som jeg nævnte tidligere i videoen, så vil jeg lære jer at lave det her trick indenfor, som jeg nu står her. Og så kan man sige, at det er fordi vejret er dårligt udenfor. Altså det er Danmark, vejret udenfor er altså dårligt lige nu. Men det er ikke derfor, jeg er blevet indenfor. Det er fordi det her trick, hvor du griber på siden af hovedet, det har jeg lært inde på mit værelse, da jeg boede i Jylland. Så der er nogle ting, man godt kan træne derhjemme. Det vil sige, hvis vejret udenfor er virkelig, virkelig dårligt, så er der altså ikke nogen undskyldning for at slet ikke kunne træne, fordi der er mange ting, man kan træne. Om det er sådan noget nede ved jorden, det kan være, du sidder nede og jonglerer, det kan også være, du laver nogle finter ind på værelset, men også, du kan også gribe den på siden af hovedet på hovedet. Du kan også lave tricks
indenfor. Så derfor så synes jeg, at det var oplagt, at jeg lavede videoen indenfor, så jeg ligesom kan vise, at det godt kan lade sig gøre at lære noget indenfor. Fordi mange af de ting, jeg faktisk har lært, det er selvfølgelig, at de fleste af dem er ude på banen, men der er mange ting, jeg også har lært hjemme på mit gamle værelse. Fordi jamen, hvis jeg bare har lidt plads, og det kræver ikke så meget plads at skulle stå og ligge på siden af hovedet, det er klart, hvis du begynder at løbe frem og tilbage, så gør det, men det kræver faktisk ikke mere. Det kræver egentlig bare en bold. Så man siger, all you need is a ball. Nu har jeg lige stillet kameraet et sted, hvor der er bedst lys herinde. Hvis jeg filmer herover ude mod vinduet, så kan der godt komme lidt modlys en gang imellem, når jeg stiller kameraet på et stativ. Men nu vil jeg vise jer og lære jer, hvordan I skal gribe, eller hvordan I kan gribe bolden her på siden af hovedet. Det I først skal finde ud af, det er selvfølgelig, hvor på hovedet ligesom skal ligge den. Jeg vil bare vise det igen her. Her ligger den normalt. Det kan måske godt være lidt svært at se, men som I nok kan se, så ligger den sådan, du ved, på midten af siden af hovedet. Det vil sige, den ligger ikke heroppe, den ligger heller ikke hernede på kinden. Den ligger sådan på midten af det hele. Du faktisk forestiller dig, at bolden den skal ligge her omkring. Hvis du forestiller dig, du har her, nu kigger jeg lige i skærmen her. Lige her omkring skal bunden af bolden ligge, så det vil sige ikke lige ude for øret, det vil sige ikke lige her, men nærmest lige her, hvor ens hårgrænse den går. Du har skægget hernede, i hvert fald på mig, jeg har en del skæg her, men heroppe så begynder håret, det rigtige hår, at komme. Og her skal bolden faktisk ligge. Nu prøver jeg bare lige at holde fingre og lige komme tæt på, se om I kan se det her. Lige præcis der. Så ja, lige her skal bolden altså ligge. Ligger du en andre steder, så bliver det altså rigtig svært for dig, for det er lige det spot, hvor bolden ikke nærmest kan ligge stille. Også fordi du har en knogle lige her, som stikker lidt op, så det gør bare, at der er et lille hul. Det er ikke noget stort hul, så det er ikke bare fordi du kan ligge den, og så ligger den i et hul, men der er et lille bitte hul, hvor du faktisk kan få den til at balancere i, og det er også derfor, den skal ligge lige der. Det næste, du skal finde ud af, det er, hvordan du skal stå med din krop, og her er der rigtig mange, der laver en kæmpe, kæmpe fejl. Fordi de tror, når de skal gribe den herop, eller de skal ligge den herop, så gør de bare sådan her. Men prøv at se, jeg kan slet ikke få hovedet helt derned. Så folk de står bare sådan her, så drejer de hovedet. Og det skal I altså ikke. I skal have hele kroppen med ned. Det vil sige, I skal dreje hele kroppen. Prøv at lægge mærke til forskellen nu. Mit hoved er nærmest helt, det er helt vandret her. Og hovedet, det skal være helt vandret. Det skal stå helt lige. For drejer du hovedet den her vej, eller den her vej, så ryger den ned. Den her vej, så ryger den bagud. Så det skal være helt vandret, det skal være helt lige. Så kom nu godt ned i kroppen. Ikke bare lave den der, men helt ned med kroppen. Hæng. Det kan godt være, at det spænder lidt i siden af mavemusklerne, men det lærer I hurtigt. Det er kun lige første gang, det måske kan spænde lidt. Så kan det også godt mærkes en lille smule i nakken, skal det sige. Så pas lige på med til at starte med i hvert fald at gøre det for meget. Nu ved I, hvor bolden skal ligge på hovedet, og nu ved I, hvordan I skal stå med jeres krop, og at jeres hoved skal være vandret. Det skal bare stå lige ud. Så det næste, I gør, det er egentlig bare, at I tager bolden, ligger den på det punkt, hvor I gerne vil have den, og så holder I egentlig bare hånden på den, og så prøver I at give slip. Prøv at give slip. Nu ved jeg godt, det bare ligger der ved mig. Nu prøver jeg lige at lade den køre ned. Lige snart den så kører ned der, det du så prøver at gøre, det er, at du prøver at redde den. Så det vil sige, hver eneste gang den bevæger sig, du lægger den op. Og nu begynder bolden at trille, så bevæger du dig efter den. Prøv at finde balancen, find balancen, find balancen, find balancen. Og jeg ved godt for jer, så vil bolden den vil ryge til højre og venstre til at starte med. Men lige pludselig, så finder I ud af, at det er rent faktisk ikke så svært at lægge den deroppe. For lige pludselig så finder I punktet, og lige pludselig så kan I bare holde balancen. Men det vigtigste er, at hvis den er ved at ryge væk, så prøver du at redde den. Fordi det er der, du finder balancen. Det er der, du lærer at holde den. Det er samme, når du skal lære at spænde den på fingeren eller lægge den død på hovedet. Så gælder det, at man bare bliver ved med at prøve, fordi så finder du balancen. Og det sidste, så kan du ikke engang selv rigtig forstå det, men så ligger den der bare. Så ligger den bare død, uden du faktisk gør noget. Den ligger der egentlig bare, og du føler ikke rigtigt, at du gør noget. Den balancerer bare på dit hoved. Så ja, læg den på punktet. Balancer med den. Hvis du lige pludselig kan stå der med den i 30 sekunder eller et minut, så er du altså godt på vej, og så kan du gå videre til det næste. Fordi en ting er bare at lægge den der. En anden ting er jo, at hvis du skal gribe den derop. Det er altid lidt federe, at man kan lave trick ud af det. Det vil sige, at du kaster den fra foden af. Til at starte med, så vil du nok skulle gøre det med hænderne. Det kan også være, at du bare jonglerer eller bare slår den op og prøver at gribe den. Men til at starte med, for at lære at gribe den på siden af hovedet, så tag altså bolden i hænderne. Ikke? Tag bolden i hænderne, og så prøver du at kaste den op. Det, der så dog er vigtigt her, det er, at lige så snart du går ned, det vil sige, at du kaster den op, og lige snart du går ned, så går du ned sådan, altså du får bolden til nærmest at ligge død. Det vil sige, at du går ned i knæene, og der er dum. Det vil sige, at du må ikke bare gøre sådan her. Så rammer du den bare. Hvis du bare lægger hovedet ned og bare lader bolden ramme, så ryger den altså bare væk. Så lige snart den ryger op, og lige snart den er ved at ramme dit hoved, så går du lige ned. Bum. Det gør, at bolden ikke kan komme til at ligge død, fordi hvis du ikke går ned med hovedet, så rammer den altså bare, og så flyver den væk. Så lige op, og så lige gå ned til sidst, så ligger bolden bare død. Du skal ikke have bolden til at hoppe, fordi begynder bolden at hoppe, så bliver den rigtig svær at få til at ligge død, og så flyver den altså bare til højre og venstre. Så husk det. Kast den op.
og så gå ned i knæ og ned med hovedet, så kan den altså komme til at ligge død. Jeg ved godt, det ser nemt ud, når jeg gør det. Jeg har også gjort det her så mange gange. Så nu, hver eneste gang jeg gør det, så ligger den bare død. Men for jer, der kommer det til at tage rigtig mange forsøg. Så først, få styr på punktet. Læg den død med hænderne. Se om du ikke bare kan stå med den i 30 sekunder. Måske endnu mere, før du går videre med, hvor du prøver at kaste den. For når du prøver at kaste den, så vil I opleve, at det er så meget, meget sværere. Og her gælder det bare om at blive ved, og blive ved, og blive ved. Lige pludselig, det er ikke sikkert, du lærer det på en dag. Det er ikke sikkert, du lærer det på en uge. Men på 2 uger, så tror jeg så godt, du kan komme rimelig langt med det. Så hvis du bare gjorde det i 2 uger intensivt hver eneste dag, måske bare i 10-20 minutter hver dag, så tror jeg faktisk, du godt du kan komme til at lære det. Og så kan du lave nogle rigtig fede tricks med det. Og så kan du også lave den her udfordring med dine venner, eller hvem du nu synes, der skal prøve at skyde bolden ned fra dit hoved. Det er i hvert fald rigtig sjovt. Og grunden til, at jeg ligesom har valgt at køre den i alle de der superlige udfordringer, det er fordi, jeg godt lide at være lidt anderledes. Det vil sige, jeg godt lide at lave noget, de andre ikke laver. Og ja, de andre kan ikke rigtig lave den, fordi de andre kan ikke rigtig lægge den død på siden af hovedet. Men nu kan man sige, at udfordringen den er jo ikke rigtig ny mere. Så nu tænker jeg, der er også rigtig mange, der har spurgt, om jeg ikke kunne lave en video, hvor man ligesom kunne lære det, så jeg også selv kunne prøve det af. Så derfor så valgte jeg at lave en video med det i dag, hvor I ligesom kan lære at lægge den på siden af hovedet. Og det der også er fedt, når I først kan det, så kan I lave alle mulige fede tricks, men det vil sige, kombinere det med alt muligt. I kan sparke den ned fra foden af, lægge den ned på foden, gribe den op. Det kan også være, at I kan ramme med brystet og så om på siden. Altså der er så mange fede ting, man kan lave med det her trick. I kan også lægge den død, kaste den op i luften, sparke mål. Altså der er så mange fede ting, I kan lave med det her trick. Så jeg synes helt klart, at I skal komme ud og prøve det af. Det er svært i starten, det ved jeg godt. Alting er svært i starten. Om det så er skud på mål eller et nyt trick, du skal lære. Alting er svært i starten. Men tro mig, det her trick, det tager altså ikke så lang tid at lære, som man måske tror. Så prøv nu bare at komme ud og give den gas. Der hvor det bliver rigtig svært, det er når du skal lave alt muligt forskellige med den til at rulle rundt om hovedet og alt muligt. Men det skal I slet ikke tænke på endnu. Nu skal I bare lære den der, og så er I altså rigtig godt på vej til at blive en tricks master. Nu har I fået mine tips til, hvordan I kan lære at lægge bolden død på siden af hovedet. Nu vil jeg lige vise jer en ting, I kan øve jer på, når I bliver bedre til den. Det vil sige, når jeg får 100% styr på at gribe den op, så kan I prøve at gøre sådan her. Gribe den op. Kast den op. Op med skulderen. Og så gribe den igen. Der er så mange variationer. Det var bare lige for at vise jer en, I kan øve jer på. Og den tager endnu længere tid at lære. Så start nu bare med at få den til at lægge død. Lær det 100%, så kan I gå videre med alt det andet. Så jeg håber selvfølgelig, I kunne bruge den her video til noget. I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I gerne vil lære næste gang. Om det så er et trick, et spark, en finte, eller hvad det nu end er, I gerne vil lære. Skriv ned i kommentarfeltet. I må selvfølgelig også gerne like den her video, hvis I virkelig føler, I kunne bruge den til noget. Jeg prøver at give jer så mange tips og prøver at inspirere så meget som muligt, så I kan blive nogle bedre fodboldspillere derude. Om det så er bare fordi, I gerne vil spille på gaden, lave tricks, spille på græsplænen, blive professionelle fodboldspillere. Jeg prøver at komme med lidt af hvert til alle sammen. Jeg ved godt, at den her den kan ikke rigtig bruges i en fodboldkamp, men ja, det er noget sjovt ballade, og den kan bruges til at imponere vennerne og til at lave en masse sjov, hvis I skal lave nogle konkurrencer og alt muligt. Så der er lidt til hver smag. Jeg prøver i hvert fald at lave så meget forskelligt som muligt. Men tusind tak fordi I så med. Husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen her, hvis du er ny. Og husk selvfølgelig også at tilføje mig på Snapchat, så I kan følge med i, hvor jeg befinder mig henne. Og følg mig på Instagram, så I kan få en masse fede billeder med mig, hvor I også kan se, hvilke videoer der kommer op på YouTube. Så tusind tak fordi I så med. Vi ses bare i min næste video. Hej.